Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan estimere størrelsen af den fejl, man laver, når man laver en linearisering. Og vi har før prøvet at se på, hvordan man kan estimere, hvad værdien af kvadratroden af 26 er ved at lave en linearisering. Og for at gøre det, så at vi kommer omkring, at vi har den funktion, vi gerne vil linearisere, det er kvadratrodsfunktionen, kvadratroden af x, så lineariserer vi omkring et punkt, der hedder x0. I det her tilfælde er x0 25, og så bagefter så indsætter vi den værdi, vi skal bruge. Lad os bare kalde den for t i det her tilfælde, og så bliver 26. Og hvad har vi ellers, vi skal bruge? Det er noget med den første afledte af funktionen, som så bliver 1 delt med 2 gange kvadratrod x. Sådan her. Så tror jeg, vi har alle vores ingredienser på plads til at kunne lave lineariseringen og dermed kunne estimere den her værdi. Så lineariseringen af x, den bliver så vores funktionsværdi i x0 plus den første afledte også i x0 ganget med x minus x0, altså hvor langt vi går væk fra lineariseringspunktet. Og så kan vi indsætte de ting, vi kender. Så f af x0, det er kvadratroden af 25, det vil sige 5 plus, og den afledte af den her, det bliver så noget med 2 gange 5, gange med x minus, det er så 25, sådan her. Og sætter man så 26 ind på x's plads, så får vi, at det bliver 5 plus 0,1, eller lige med 5,1. Og det er så vores linearisering af den her værdi, så den har en værdi, der er ca. 5,1. Så langt, så godt. Men nu skal vi se på, hvor stor fejlen er på det her udtryk. Og til det skal vi bruge et udtryk, vi lige har set på i en tidligere video, der siger, at fejlen på en linearisering i punktet t er givet ved den dobbeltafledte af den funktion, man prøver at linearisere, beregnet et eller andet punkt c, delt med, og så skal vi se, hvad der kommer ind her. Det er total ganget med, og så har vi t minus x0. Så for at vi kan komme videre med det her, så skal vi have en idé om, hvordan x dobbeltmærke ser ud, og vi skal se, om vi kan finde ud af, hvor den her værdi er størst mulig, altså hvor vi laver den største fejl. Så vi kan lige prøve at regne videre herover i siden og sige, jamen, hvad er den dobbeltafledte af x0. Og for at finde det, så skriver jeg det lige på en lidt anden måde. Det er noget med en halv gange x i minus 0,5. Sådan der. Så flytter den her minus 0,5 ned foran. Så det bliver noget med minus 1 delt med 4 gange med x. Og så opløftet i minus 1,5. Sådan der. Ja, vi kan også vælge at skrive det her som minus 1 delt med 4 gange x i 1,5. Så langt, så godt. Ja, og hvis vi ser på den her funktion, så jo lavere x er, jo større er den dobbeltafledte. Så skal vi finde ud af, hvad den her funktion højst kan være, jamen så skal vi have så lille en x-værdi som muligt. Så f dobbeltmærke af x er aftagende. Vi skal lige gøre det sådan der. Størrelsen af f dobbeltmærke af x er aftagende. Fordi vi kan se, at vi deler med x, og når x bliver større, så bliver hele brøkken mindre, altså bliver den dobbeltafledte mindre. Og når den er aftagende, det vil sige, at f dobbeltmærke af x er maksimalt først indtil maksimalt først i det interval, vi ser på. Så når vi skal finde ud af, hvad den dobbeltafledte af c er, hvor c er et eller andet tal mellem x0 og t, så skal vi være så tæt på x0 som muligt, eller egentlig bare være i punktet 0. Så det vi nu ved, det er, at vi har, at størrelsen af vores fejl
den er mindre end eller lige med. Og så har vi så den her f-dobbeltmærke, hvor vi anvender det her punkt x0. Og det her det er ikke en generel formel, det er fordi vi ved, at den her f-dobbeltmærke har den størst mulige værdi i den her ende af intervallet. Og så har vi så t minus, og det var så 25, vi havde her. Lad os lige skrive det som x0, og så kan vi sætte de rigtige talværdier ind efterfølgende. Så her har vi, jeg mangler lige en ting, og det er, at vi skal have numerisk værdi af det her. Så langt så godt. F-dobbeltmærke, det var det, vi havde fundet ud af, det var den der en fjerdedel. Deler vi med 2, så det bliver noget med en ottendel ganget med. Og så havde vi 25 opløftet i minus 3 halve. Og så skal jeg så gange med t minus 25, fordi det er det punkt, vi lige sidder omkring. Så lad os se, om vi kan finde ud af, hvad er værdien af det her udtryk. En ottendel kan vi ikke gøre så meget ved. 25 opløftet i minus 3 halve. Hvis vi nu tager, der er plads herovre. Så 25 i minus 3 halve. Det er det samme som 5 i minus tredje, eller lad os bare skrive den her ned. 5 i minus tredje, eller 1 delt med 1, 2, 5, altså 5 gange 5 gange 5. Sådan der. Så det var lige sådan en lille hjælperegning, vi fik skrevet op herover. Så der har vi 1 delt med 1, 2, 5. Så langt så godt. Og så gange med, hvor langt vi er gået ud. T. Den har vi i og for sig bestemt endnu. T var 26. Det sætter jeg lige ind i næste linje her. Så vi har et E af altså vores størrelse på fejlen i 26 er lige med. Og så har vi alt det her, hvor jeg også skal sætte T lige 26 ind. Her har vi 1 delt med 8 gange med 1 delt med 125. Og hvis jeg ellers kan regne, så 8 gange 125, det giver 1000. Så det bliver en tusindedel gange med, og så t, det var 26 minus 25. Så den største, eller den maksimale fejl, vi kan have her, det er 1 delt med 1000, fordi den bryg herovre giver lige præcis 1. Så en tusindedel er størrelsen af den fejl, vi kan forvente at se. Når vi har estimeret det. Så det vi egentlig får at vide, det er, at vi har approximeret kvadrat under 26 til at være den her 5,1. Og når vi så har beregnet fejlen, eller den maksimale størrelse på fejlen, så ved vi, at 5,1 minus den her fejl, vi har fundet, altså en tusindedel, er mindre end at lige med den rigtige værdi af kvadrat under 26, der igen der er mindre end eller lige med, og så 5,1 plus, og så fejlen her opad til. Så lad os lige prøve at tjekke det her efter i MATLAB og se om det giver et fornuftigt resultat. Så der har vi kan bestemme kvadratroden af 25, eller undskyld, 26, det var det, vi skulle have fat i. Den kan vi køre, så får vi 5,0990. Vi sætter lige format long på, fordi så får jeg lidt flere decimaler med. Og så den nedergrænse, vi havde set på. Altså den her 5,1. Minus en tusindedel. Sådan der. Det giver vores lower. Vores estimat. Eller det er så true value faktisk.
Så kan jeg lige prøve at se, jamen, hvad kommer der ud af det. Vi har vores lower boundary på det her. Det er 5,098999. Sådan her. Den rigtige værdi, det er 5,099. Altså en lille bitte smule større end det her. Også lidt mere efter kommet. Og den øvre grænse, den er så lige lidt over det her. Så det vi kan se, det er, at at den rigtige værdi, den ligger inden for det interval, vi forventer ud fra vores fejlvurdering. Og vi kan faktisk forbedre det her gæt eller det her interval en lille smule ved at se på fortegnet af den dobbeltafledte. Og fordi fortegnet er negativt hele vejen igennem, så ved vi, at den fejl, vi har, den også vil være negativ, fordi vi har fejlen er givet ved det her udtryk. Så fordi den dobbeltafledte er negativ, så må den fejl, vi har lavet, også være negativ. Så derfor ligger vi i den her ende. Så det vi egentlig kan sige, at det her område, hvor fejlen er positiv, den kan vi strege. Vi kan ikke sige, at det bliver 0, men vi kan i hvert fald sige, at den del af fejlen her ikke kan blive positiv, men den højst kan blive 0. Og så har vi, at kvadrat under 26 skal ligge inden for det her interval. Sådan der. Og så kan vi ikke lave vores fejlestimering bedre ud på det baggrund, vi har indtil videre. Så det er, hvis man benytter en linearisering, så kan vi finde ud af, hvor stor er fejlen på den her måde.